Hej og velkommen til Wine Factory's boblende julekalender og glædelig lille juleaften, glædelig 23. december. Det har været en lang tur igennem hele december måned sammen her. Med en fornøjelse. Det var en meget lækker tur. Hver dag nye bobler, nye spændende udfordringer, nye spændende temaer, nye spændende fakta, info. Vi håber i hvert fald, I har synes, det var spændende. Vi har synes, det var spændende. Det har vi i hvert fald. Og ja, det er jo dagen før juleaften, mm-hmm. Og vi har måske allerede set lidt frem til nytår. Ja, det kan man godt sige. Vi smager søde bobler i dag, eller halvsøde. Halvsøde, altså semi-sæk. Ja. Eller demi-sæk, ja. Som er, nummer alt det andet, vi har smagt, det har faktisk været tørt. Stort set. Det har været bry, ja. Som bruger den klassifikation, eller tørre. Ja, og det vil sige, det er jo ligesom også hovedtemaet for den her juleklæder, det har været tørre bobler. Yes. Men jeg tror nok, vi også måske anerkender, at der er et behov for de halvsøde ting, både til dem, som bare ikke kan lide de tørre ting, det er der jo stadig nogen der, og så også, hvis du skal bruge dem til noget, der har noget sødme i sig selv, frugtdesserter, lette desserter, der har let sødme, så vil sige, så kan de her vine også typisk anbefales. Yes. Så lad os kaste ud i det, og smage på det, vi skal smage på i dag. Jeg tror, vi skal starte her, tror jeg. Ja. Vi åbner begge to her, sådan en simultan åbning. Og man kan sige, det ene, du sidder med der, det er kava, ikke? Det er det. Det er semisæk kava fra Decato Vine til 95 kroner. Ja, super. Og det andet, jeg skal smage, det er jo lidt... Det er jo lidt mærkeligt noget. Det var faktisk... Har det været vores første vintur egentlig, vi var på sammen? Det har det. Til Polfabær. Men lad os tage kavaen her først. Xiaom Shiro i Shiro. Semisæk. Det ser godt nok billigt ud, det label, det er lidt. Det må man gerne indrømme at sige. Ja. Det er klassisk kava blend med 20% Chardonnay i. Mm-hmm. Så det er de tre klassiske druer, og så lige tilføje lidt Chardonnay. Ja, okay. Super. Det synes jeg, det er snart mange kava, vi ser det der med, ikke? Der har lidt Chardonnay, og så er der også nogle klassiske lokale drueting. God videre en mus. Hvad kan vi teste? Ja, det er meget at komme op af næsen. Nå, det er det godt, man ikke. Der er lidt fersken, der er lidt, lidt hvid blomst. Og klart i den sødligere del, ikke? Ja, meget sød i stilen, det er klart. Altså for mig dufter det af, hvis du tager en klasse grønne spisestore og maser dem. Den der læskende, sød, ja, drueduft. Ja. Altså, utrolig simpelt. Meget afdæmpet, meget simpel duft. Det er også smag på det. Mm-hmm. Du kan uden spytspænde dig i. Ja, jeg har. Jeg kan godt finde, altså det søde volumen i det, det væsken er noget tungere, når man har den i munden. Ja. Der er mere tyndt i det. Og det er ikke det ekstra sukker derovre. Der spiller ind, det er... Helt sikkert. Men når vi så siger det, at der kommer ikke, fordi der kommer super meget mere smag i selve smagen. Nej, helt sikkert. Eller flere noter. Det er bare lidt sødere i stilen, og der er helt klart brug for det også. Nu snakker vi lidt nytår hen til kransekagen og så videre, der klokken 12, så skal det helst have noget mere sukker for at stå imod alt det sukker, der er i det. Helt sikkert, helt sikkert. Jo, men helt sikkert, det er oplagt ting til den her tid. Jeg vil også bare sige til du ved, hvad kostede den? 95 kroner. 95 kroner, så er det nok lidt for dyrt til det der, som, kan man sige, sen ude på aftenlyvsaften eller bare andre festaftener. Mm. Man skal lige have en kasse et eller andet stående, fordi at man ved, at folk vil gerne have noget at drikke senere på aftenen. Det bliver ikke givet måske at drikke bajer der om aftenen og sådan, ikke? Det kunne den bruges til, for der behøver det ikke at være så kompleks på den tid aften. Men til det penge, der vil man nok kunne finde noget andet igen, der bliver bedre. Helt sikkert. Jeg synes, det den skal have cadeau for, det er, at det er... Den smager godt. Ja. Den er let at drikke, den smager fint. Den er ikke for sød heller. Det er ikke sådan, det bliver klistret. Du får sukkersjokker klistret. Den har stadig en fin frugt, men den er bare sød kedelig. For vores smag. Kedelig. Ja. Og det tror jeg, alle vil synes. Godt. Altså, den er frisk og lækker og sundhul, men jeg tror... Det næste, vi skal smage, det er rigtig, rigtig spændende. Paul Faber fra Luxembourg, som egen import. Præcis. Du har købt med for mange år siden og længe. Ja. Du køber også noget, som du har brugt. Ja, jeg har været hurtigt til at drikke det. Det, der er sjovt ved det her, det er, at Luxembourg som vinland. Ja, og tit siger vi Luxembourg. Det er jo første gang, vi rater Luxembourg vin her på Wine Factory, så lad os lige få lidt facts på Luxembourg. Luxembourg er én vinregion,
Og de har et kæmpestort eksportland, og det er til Belgien. Belgien? Ja. Okay, ja. Over 80% eksport går til Belgien. Ja. Det ligger jo langs Moselfloden i Tyskland. Mm. Og jeg ved jo ikke, hvorfor Belgien er så vild med det. De sælger også cirka 10% af tyskerne. Ja, det er måske grund til, at vi ikke ser noget. Ja, det er jo det. Verden. 10% af deres eksport går til Tyskland, hvor de bruger det til deres sekt. Og det er jo meget kendt, det der, at tyskerne køber broer omkring for at lave sekt. Og der er blandt andet, der er 10% af Luxembourgs vinproduktion ryger den vej. Ja. De mest udbredte druer i Luxembourg, det er Thurgau Müller, der står for cirka 30%. Det er Assoir, der står for cirka 15%. Det er Pinot Gris, der står for 13%. Og det er Riesling for 13%. Og så er det Pinot Blanc på 10%. Ja. En anerkendt, eller ikke kendt, anerkendt, men en meget kendt druer som Chardonnay, har kun 1%. Ja, så det er det der med de klassiske, altså for eksempel som Müller Thurgau, som du startede med at sige også, altså det er nogle af de der mere lokale kendte druesorter, der stadigvæk slår igennem, og de har den der mentalitet om at værne lidt om de her lokale druesorter. Jeg glæder mig faktisk lige til at se, om du synes, der er prop i den her vin. Når så de sælger vinene på deres eje, altså hvis de vælger at sælge dem som vin i Luxembourg, og ikke bare sælge mosten for eksempel til Tyskland, ja. Så har de sådan en appellation, der hedder Cremant de Luxembourg, det er jo fransk talende, eller noget af det. Noget af det, ja. Og de har så også det, lavet en, ja, det er en Cremant i Luxembourg. Ja. De har så også lavet, jeg prøver lige at sende en appellation på den her, det ser ikke sådan ud. Mm. For de har deres egen appellationssystem også, der minder lidt om det franske. De har Grand Cru, Premier Cru og Vin Classé, hvor der hver gang der er et smagspanel, der vurderer det, og så inddeler det de tre kategorier. Ja, klassificeret. Ja, og det startede så i 1959, så det er forholdsvis nyt, kan man ja, sige også. Ja, helt sikkert, helt sikkert. Okay, så prøv at høre det, vil sige. Ja, der er desværre altså prop i den her. Det er mange flasker, jeg har med, synes jeg så. Jeg ved ikke, hvad der sker med dig af prop. Altså. Det er det køleskab, jeg har. Det kan lave noget rum. Ja, den er fejl. Men det er altså et godt oplæg, Rasmus. Okay. Det var, jeg havde sparket gennem med din kalender. Ja, præcis. Det er også en skabens ironi, at det første ting, vi har med fra Luxembourg, at der er fejl på. Vi tester lige videre, og om der kan redde noget af det. Smagen er markant mere prop end duften. Så den er lidt død. Det var ærgerligt. Men, hvad skal vi sige? Vi skal lige rate den her ved hjernen. Ja, men altså, det er sådan en start 80'er ting. Ja. Jeg vil sige, køb ikke eller neutral. Ja, jeg giver den neutral. Neutral. 82. Ja, 82. Og så husk at se her i morgen, 24. december, sidste afsnit den her juleklæder. Prøv at se, om vi kan finde en flaske, der ikke har vi skal smage noget champagne. Skal vi det? Det er fantastisk. Det sker i morgen, hvis jeg tror, der kan prøve. Tak fordi I så med.